Eukaryoter er en celle, som findes i både dyr, planter og svampe. En cellemembran er det, der beskytter cellen mod det ydre miljø. Det kan styre, hvilke stoffer, der skal ind og ud af cellen, og det findes i både plante- og dyreceller. Cellekernen er der, hvor der findes DNA, som er plantens arvemateriale. Endoplasmisk reticulum er et membransystem, som tit er i kontakt med cellens membran. ER danner og transporterer stoffer, som skal sendes videre fra cellen. Der bliver også dannet lipider og proteiner i ER, som er en del af cellens membran. Mitokondrier, det er der. Igennem mitokondrier kommer energien til cellen fra respiration. Og så er der Golgi-apparatet er en form for pose og membran, som opbevarer og transporterer proteiner, som skal sendes videre fra cellen. Ribosomer er med til at danne proteiner sammen med ER. Cytoskelettet har blandt andet betydning for formen på cellen og på cellens bevægelse. Grønkorn er det sted i cellen, hvor der bliver dannet kulhydrater via fotosyntese. Der findes kun grønkorn i planteceller. Cellevæggen er opbygget af kulhydrater. Vakuole er et saftrum, der indeholder saft, og det har betydning for væsketrykket i en plantecelle.